Og så er der cabaret i Centersalen. I fredags var der premiere, og Annelise Svendsen, hvordan gik det? Jeg synes nok, premieren gik meget fint. Det var straks værd med generalprøve, men premieren synes jeg godt, jeg kan være tilfreds med. Hvornår spiller I igen? Vi spiller igen den 24. og 25. oktober, og sidste gang den 1. Nej, 24. og 25. september, og sidste gang den 1. og den 2. oktober. Og det er kl. 19, og det er Ishøj Centersal. Du har sagt, at det er en lokal cabaret med et internationalt tilsnit. Ja, i den udstrækning, at Dame Edna er et internationalt tilsnit, så er det ja. Men ellers er det overvejende årets gang i Ishøj, der ligesom bliver behandlet satirisk i cabaret. Du er instruktør på cabaret, og du har også skrevet nogle af teksterne. Ja. Er du ikke lidt nervøs, lidt bange for at komme lidt tæt på nogle af dem, som I karikerer, så de bliver sure? Det kan man godt, men jeg passer utrolig meget på, at der ikke findes et ondskabsfuldt ord. At det virkelig er satire, som de mennesker, det ligesom går ud over, jeg vil hellere kalde det de mennesker, det handler om, ikke har en kedelig fornemmelse, hvis de sidder nede i sækken. De skal være i stand til at kunne le, selvom det er dem, jeg behandler. Så der er passet meget på, at vi ikke bevæger os under bæltestedet, og at vi ikke er ondskabsfulde. Der er virkelig tale om, at nu må du le. Hvem er det, der er skuespillere? Det er lokale ishøjborgere, meget dygtige lokale ishøjborgere. Hvor lang tid tager det at få sådan en cabaret op på benene? Det tager lang tid. Altså, det tager et lille års tid. Det er selvfølgelig ikke intensivt arbejde. Det er først de sidste 3 måneder, men det tager omkring et lille år. Jamen, så kan jeg jo regne ud, når den spiller en gang om året, så er det nærmest heltidsjob at lave cabaret. Det er i hvert fald noget, der fylder utroligt ud i min fritid. Det er helt sikkert. Nu skal vi ikke afsløre, sådan, hvad der sker i stykket, men kan du fortælle lidt om, hvad emner I er inde på? Ja, det vil jeg sådan set gerne. Altså, vi har for eksempel sat op for borgerne, hvordan et byrådsmøde faktisk foregår. Fordi vi er måske ikke helt enige om, at det, der sker på byrådsmødet, også er det, der sker. Så vi viser borgerne, hvordan byrådsmødet foregår. Og så har vi lidt problemer med Janne Spies i øjeblikket, fordi hvis ikke hun lærer at opføre sig ordentligt, så skal vi lære vores tekster om. Hun er lidt for meget i pressen i øjeblikket. Vi vil jo gerne være aktuelle. Så hun må prøve lige at trykke jokeren ind, så vi også kan være med. God fornøjelse. Tak skal du have. Hvad bygger du, Brita? Jeg bygger et nutidsmuseum med mine klodser. Hvad kan du være med det? Nu var det ligesom pænt. Han leger amtsborgmester. Han trænger snart til at få en røvfuld. Ja! Yeah! Nu skal jeg bygge det hele om igen. Se, hvad jeg har her, Per mand. Hvad er det? Det er en kirke, Per mand. Det er ikke fint at stå. Hvem har sagt, at vi skal have en kirke? Det har du da.